til Anita's World. Det er den første video, jeg skal lave, og jeg er helt vildt spændt, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Jeg vil starte med at takke alle jer, der ser med. Også alle jer, der ikke ser med, som har liket Facebook-side, Instagram-side og hvad jeg ellers har rundt omkring. Jeg sætter helt vildt pris på likesene og på de meget positive tilkendegivelser, jeg har fået på de forskellige sider. Det er helt vildt dejligt, at der er nogen, der har lyst til at se med og høre min lille verden inden for strik. Når det så er sagt, så vil jeg starte med at sige undskyld for dem her. Det er som sagt første gang, jeg laver de her YouTube-videoer, og jeg har en mega dårlig hukommelse, som er mega, mega dårlig. Så jeg har valgt at lave nogle notater her, og så er jeg sikker på at nå alt det, jeg gerne vil, og fortælle så meget som muligt. Jeg synes, vi skal starte med at gå lidt i bunden med mig, så I kan høre, hvem jeg er, og hvad jeg er for en tulli, der skal fortælle om noget strik. Jeg er 38 år, og jeg kommer oprindeligt fra Sjælland, men har været bosat i det nordjyske i 18-20 år, tror jeg. Bliver nok aldrig helt godkendt herovre som jøde. Jeg skal lige sige, hvis I kan høre nogle suk og noget trippen, så er det min mors franske bulldog, der ligger herovre ved siden af. Jeg passer hende lige i dag, så det må jeg undskylde, som triffer lidt rundt. Men sådan er det jo altså. Der kunne lige så godt have løbet børn rundt herhjemme, men de er i skole i dag. Jeg har jo så to børn. Jeg har Chili, som... hvad er hun efterhånden? Jamen hun fylder 14 om en måned. Og så har jeg Tristan, en lille bavian på 9 år. Begge mine børn har ADHD, og den ene af dem har også Asperger. Og det gør, at mit liv, og min mands liv i øvrigt, har været lidt anderledes måske i forhold til mange andre. Og det gør også, at jeg ikke har kunnet dyrke mine fritidsinteresser så meget, som jeg rigtig gerne ville. Min mand, han er selvstændig, og han er derfor også rigtig meget ude af huset og har rigtig travlt. Så det er primært mig, der går herhjemme og tager mig af børnene og hjemmet og de små opgaver, der skal laves herhjemme. Og nu føler jeg endelig, der er lidt frirum igen til at passe mig selv. Og til at gøre det, jeg har lyst til. Og det har jeg jo så fundet ud af, at det er strik. Jeg har aldrig strikket før. Jeg startede for 3 år siden, tror jeg, eller sådan noget. Ja, min mor, hun strikkede dengang, hun var ung og sådan noget. Men jeg er ikke født og opvokset med strik. Og for at være helt ærlig, så kan jeg faktisk ikke engang huske, hvordan det var, det skete. Men min mor, hun fik i hvert fald for 3 år siden cirka stukket nogle strikkepinde i hånden på mig, og siden har jeg ikke sluppet dem. Jeg skal strikke hver dag. Det er jo helt vildt. Man bliver jo totalt besat af det. Altså, hvis ikke jeg strikker hver dag, så får jeg... Jeg tror, jeg får tics eller sådan noget. Altså, det er helt vildt. Jeg er overbevist om, at jeg bliver syg, hvis ikke jeg strikker hver dag. Det tror jeg. Og det kan jeg ikke garanteret til. Men det gør jeg i hvert fald, og det har taget så meget overhånd, at nu vil jeg inddrage jer andre i min verden med strik. Og det runder så ud i, at jeg har startet det her firma, Anita's World. Og det er både hygge, det er nok mest hygge, og lidt forretning. Fordi forretningsdelen er en meget lille del af det, og det er egentlig kun fordi, jeg er gået totalt agurk i at farve garn. Og jeg kan ikke bruge alt det, jeg laver. Og derfor så tænker jeg, jamen hvis nu jeg laver et lille firma, så kan jeg få solgt det garn, som jeg ikke selv kommer til at bruge. Men ellers så drejer det sig primært om, at jeg fortæller på henholdsvis Facebook og Instagram, og via de her YouTube-videoer her, hvad det er, jeg laver. Og hvad jeg går og hygger mig med, hvad jeg farver af garn, og hvis jeg skal diverse steder hen, så prøver jeg at tage kameraet med, og så kan I følge med rundt, når det handler om strik, altså. Ja, det er primært det handler om. Nå, vi skal i gang med noget strik og noget garn og noget. Woohoo! Jeg har, som sagt, gået på totalt indkøb i garn i forhold til, at det skal farves. Så jeg har været på markedet,
Og der har jeg blandt andet fået nogle vareprøver med. Nogle ekstra nogen, som jeg ikke har købt, men som vi ligesom skal have prøvet og set, om det er noget ved. Og det er så der, jeg rigtig gerne vil have jeres besyv med på, hvad I synes om det. Så jeg har dem faktisk her, og jeg tænkte, vi skulle gennemgå dem. Og hvis I har lyst, så må I meget gerne skrive til mig, hvad det er for noget af det, jeg har fået med hjem, som I synes kunne være rigtig fedt, at jeg prøvede at farve. Og hvad I i øvrigt bruger garn. Jeg holder mig primært til merino, og superwash merino og alpakaen. Jeg er hyper allergisk for uld, der krasser. Og det må bare ikke krasse det mindste. Og jeg gider ikke farve garn, som jeg ikke selv vil bruge. Det kan jeg ikke se nogen idé om. Det er livet for kort til. Jeg kan lige så godt farve noget af det, jeg synes er lækkert. Og det bliver superwash merino og alpakaen. Alpakaen her, jeg har med og har købt, den er 100% sådan en super fin alpaka. Og den løber 367 meter på 100 gram. Og jeg har simpelthen fået dem hjem i 100 grams størrelser her, fordi jeg tænker, at det er det nemmeste at farve store størrelser. Og så, jamen, så er det jo sjældent, man køber et nøgle garn på 50 gram og kan bruge til ret meget. Ikke? Så, og det er bare så blødt. Det er helt vildt. Det er så lækkert. Så lækkert, så lækkert. Den anden, jeg har, det er også 100 grams bunder, den her, og det er 100% superwash merino. Det er en superior, som løber 400 meter på 100 gram, og det betyder, at den skulle helst gerne være knudefri. Det oplever jeg i hvert fald en gang imellem, at der kan være knuder i, og det er så irriterende. Det skulle det her firma skulle stå inden for, at der ikke skulle være knuder i det her garn. Så derfor har jeg købt det til en lidt dyrere pris, fordi jeg synes, det er værd. Derudover er det også mulesingfri, og det synes jeg i dag, at det er også værd at gå ind og støtte. Så det, og det kan jo bruges til alt muligt, både alpakaen og merinoen kan bruges til trøjer, eller jamen alt hvad jeg har lyst til. Nu bliver det lidt sjovere, fordi jeg har faktisk slet ikke, det her det er alle mine vareprøver, jeg har fået hjem. Ikke fordi der er så mange, men jeg har faktisk ikke har kigget på dem endnu, for at være helt ærlig. Så vi må tage det sådan lidt ad hoc her. Og se, om jeg lige kan få delt dem op. Tror vi lige ved at være der? Yes. Hvis vi starter herover, så den her lille en her, det er en... Jeg må altså læse med, fordi som sagt, så har jeg altså faktisk dårligt nok mærket på dem, og jeg har slet ikke kigget på mærkaterne, for jeg har lige fået dem hjem. Det her, det er en superwashed sokkegarn. Og det løber 400 meter per 100 gram. Det er 75% superwash merino og 25% nylon. Som der står, det er et super sokkegarn. Og det tænker jeg lidt måske, jeg godt kunne finde på at bestille hjem, fordi det er gået totalt på mode at strikke sokker i farvede garner. Ikke bare ens farvet, men totalt mange farver. Det tror jeg, det skal prøves. Så har vi fået en her hjem. Det er også en superwash merino. Den er til gengæld i forhold til den på 100 gram, jeg har her, så er der brugt 4 tråde til at snå den her sammen. Og den har også en længde på 400 meter per 100 gram. Og igen, ja, som jeg sagde, superwash merino. Lækkert, lækkert, lækkert. Og hvad er det? Den sidste, jeg har her, det er en altså det er superwash merino alpaka, det sagde jeg, sådan er det altså bare, ikke? Men den her, den løber knap så langt. Det er lidt tykkere garn, og den løber 225 meter per 100 gram. Så den er lidt tykkere og kan bruges til en god varm trøje til vinter. Men stadig, altså lækker kvalitet, det må jeg altså sige, det er det. Så går vi ind i alpakaen, jeg har her. Jeg har en ganske almindelig alpaka. Som også løber med 4 tråde snodet ind i, og den løber, lad mig se, hvad er det, den løber, 367 meter per 100 gram, og det er 100% super, super fin alpaka. Blødt, blødt, blødt. Hvad har vi her, hvad har vi her? Ja, ej, den skal jeg gemme, den er simpelthen for lækker, den der. Her, der har jeg en, der hedder silkebaby.dk. Det er 70% babyalpaka og 30% silke, og den løber 240
25 meter per 100 gram. Altså, der sker et eller andet lige snart, de putter silke i. Det giver en sindssyg lækker fornemmelse. Altså, det er næsten som om, man slikker noget i hænderne. Det er helt vildt. Altså, imponerende altså. Den kommer man nok også til at lege lidt med, det der silke. Og det er lige ved at gå fra hinanden her, kan jeg se. Det her, det er også, den hedder Silke Baby, og det er igen det samme 70%, der pakker 30% silke. Den løber 400 meter per 100 gram, hvor den anden løb 225. Så det er lidt tyndere garn, det her, men det er, jamen jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal beskrive det. Hvis ikke I har haft det i hænderne, så burde I købe det, fordi det er creme, det er creme, synes jeg altså. Nå, vi lægger det her ned. Sådan der. Jeg skal lige have noget at drikke her. Nå. Jeg tænkte lidt, at jeg vil fortælle om nogle projekter, jeg har strikket, som er færdige. Nogle igangværende projekter, og nogle måske kommende projekter. Bum, bum. Det kan jo altid laves om i sidste øjeblik. Jeg tænkte, at vi skulle tage de... Jeg tror, vi tager de færdige projekter først. Der er ikke så mange. Der er flere af dem, hvor jeg er i gang med. Det er altså frygteligt, det er. Nå. Det er ikke så meget, jeg kan huske det hele, men nu skal jeg prøve. Jeg har strikket den her. Og nogen kender den måske. Den hedder Tempelblomst. Og den er simpelthen den er rigtig, rigtig lækker. Jeg har valgt at strikke den i noget andet, end hvad de anbefaler. De anbefaler noget Highland og noget Isager Spinny og Alpaca. Jeg har simpelthen valgt at strikke den i Isager Alpaca 1. Og hvad har jeg ellers skrevet? Isager Silke Mohair og en Camarose fra Yoko. Og den ser sådan her ud. Jeg tror, jeg vender den forkert i forhold til nakken. Er den ikke bare lækker? Jeg har ikke strikket den længere, men jeg kan fortælle, at personligt synes jeg, den skal strikkes 10 cm længere. Det synes jeg. Den går kun lige til bæltet. Og altså, jeg kan i hvert fald godt lide, at den går lidt længere ned. Også der har lidt stor numse. Og sådan noget, det kan godt lide, at det går lidt længere ned. Men jeg synes, det er en kanon farve. Og så er den, jamen, den er jo silkeblød at have på. Altså god til en sommeraften, eller ja, til efteråret, eller sådan noget. Til bare lige at have ud over en, måske i vinterjakkerne, ikke? Skal vi se, om jeg kommer helt herned. Så har jeg strikket her en tørklæde af Camilla Vade. Nogle kender det måske, det hedder Deep Dye Cashmere Sjal. Og jeg synes, det var så smukt, at det ligesom faktisk var vrangmaskerne, der egentlig var forsiden af sjalet. Det synes jeg var så anderledes. Men jeg har ikke strikket det originale garn. Og for at være helt ærlig, kan jeg faktisk ikke huske, at jeg strikkede det i. Fordi det er lige et lille stykke tid siden. Men det var, hvad jeg lige havde liggende deroppe, jeg kunne fange fra mit skab. Men prøv lige en gang at se. Altså, se om jeg kan få det til at hænge. Det er ikke så tydeligt med den lyse hernede, der går over i den mørke grå. Det er godt nok ikke så tydeligt, men det gør den altså. Og så, men heroppe, hvor at den grå og den sorte fader sammen, altså, jeg ved simpelthen ikke, hvordan hun er kommet på det, men jeg synes, det er genialt. Det er simpelthen så smukt. Så er der jo den lækreste bord hernede. Jeg ved ikke, om I kan se den. Jeg prøver at se, om jeg kan få den op her, så I kan se den. Kan jeg det? Det kan jeg måske. Hvordan gør vi? Skal vi prøve at gøre sådan her? Jeg ved ikke, om I kan se den her. Den har sådan en musetakker heroppe for oven. Og så en masse hulmønster. Og jeg elsker hulmønster. Det kan simpelthen blive så smukt, det er helt vildt. Og det synes jeg, det her gør. Jeg har blokket det. Men jeg har brugt sjalet lidt. Og det gør altså, at det krøller lidt hernede. Og det synes jeg, altså jeg synes, der er to ulemper ved det her. Men det er jo smag og behag. Men jeg synes, at... Jeg synes, det er tæt på, at det skal blokkes hver gang, man har haft det på, fordi ellers så synes jeg, det har en tendens til at rulle lidt op. Og det andet er, jeg synes faktisk, hvis jeg prøver at brede det ud, jeg synes, jeg er helt vildt lækker med længden. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor langt det er. Er det i hvert fald 2 meter langt, hvis ikke næsten 3. Og det er helt vildt med, jeg elsker lange tørklæder og sjaler. Men det her, det er ikke særlig dybt.
det er ikke særlig sådan bred i bredden her, vel? Og så synes jeg bare, det ender med at sidde i sådan en enkel rulle rundt om, altså på en eller anden måde, der bare bliver klasket sammen sådan her, og der kan jeg godt lide, at det bliver lidt mere puffet i det, lidt større. Så jeg går ikke så meget i det, som jeg gerne vil. Så har jeg strikket en... Ja, men det spørgsmål, man lige skal tage... Jeg kombinerer lige lidt om, hvad jeg har gang i, og hvad jeg har strikket. Den her trøje her, vil vise jer, den kender rigtig mange af jer. Det er Petit Knits, ingen dekadar. Og den er blevet så sindssygt populær, og den har sin egen Facebook-side, hvor man kan stille spørgsmål, og folk er super søde og super hurtige til at svare, hvis der er noget, man er i tvivl om. Og derinde, der kan du finde, jeg tror efterhånden, den er strikket i alle farver og alle udgaver derinde. Men jeg har dog også strikket en anderledes udgave af den. For det første har jeg strikket den i lana-silke. Igen, det er det der med, at jeg er rigtig allergisk over for ting, der klør. Altså lama-silke, det er... det må være gudernes foretrukne. Det tror jeg altså, fordi det er super lækkert. Det er jo baby lama-silke og så noget mulberry-silke i. Super lækkert. Normalt skal der jo så en mohair til. Det har jeg valgt heller ikke at gøre. Jeg har brugt den her hvide her. Nu skal jeg se, fordi jeg faktisk ikke engang husker, hvad det er. Men det er... Jeg har den liggende i en anden farve. Det er holdsgarn, og den hedder Titicaca. Og det er også 100% alpaka, men den er... Prøv at se her. Den er så tynd tråden. Men den har ikke det der fluffy noget, som mohairen har. Og det vil jeg gerne prøve, fordi det er jeg ikke altid lige glad for. De her to farver sammen, det var, hvad jeg strikkede min i. Og den er endt med at komme til at se sådan her ud. Og jeg er jo tosset med den. Prøv lige at se den farve, den har fået. Altså, den kan jo gå både til hverdagsbrug, men absolut også til et par rigtig pæne bukser, et par høje hæler og et godt tørklæde. Jeg har så lavet noget, der er lidt anderledes. Det kan I næsten se allerede, kan I ikke det? I må undskyld, der stikker lidt snore ud, men jeg er altså ikke færdig med at klippe snore af i den. Så. Men jeg ved ikke, om I næsten kan se det. Ærmet det er meget kort, ikke? Og det er ikke et ballonærme, men... Det minder om det, når man holder den op. Det er ikke så slemt, når man får den på. Men jeg har valgt simpelthen der, hvor indtagningerne begynder at komme. Der har jeg valgt at tage meget hurtigt ind. Og så lave en ekstra lang ribkant, fordi jeg synes, det giver lidt mere feminin look, når den skal ned af armen. Generelt har jeg strikket drejet rib, eller drejet ret i ribben. Hvor der er ribkanter over det hele på den her bluse, og det synes jeg igen giver den sådan en lidt mere feminin touch. Jeg synes, det er super lækkert. Jeg kan ikke lade være med at fortælle dig, nu vi er i gang med den der ingen dekadar, at jeg faktisk også er i gang med at lave en mere. Hvilket jeg efterhånden har fundet ud af, er temmelig typisk for jer alle sammen derinde, at man, altså har man lavet en, så bliver det ikke den sidste. Man laver gerne flere, i flere forskellige farver eller udgaver eller et eller andet. Den her gang, der er det planen, det skal være til min mor. Ja. Yeah. Hvis ikke, at den bliver så lækker, at jeg ikke kan lade den være. Fordi den bliver strikket i det her Ellen by Perman. Og det synes jeg skulle være lidt mere sommergarn, så vi kan bruge den nu her til sommer, hvis jeg når at blive færdig. Det er 55% uld og 45% bomuld. Og det giver sådan rigtig let og luftig kvalitet. Så kommer så den, jeg ikke kunne stå for. Prøv lige at se skønheden her. Er den ikke lækker? Altså, jamen jeg ved slet ikke, hvordan... Altså, jeg håber, I kan se farven rigtigt derinde. Det er... jeg vil nok kalde den laksefarve, men med en masse variation i. Altså, fra lys til mørk laksefarve. Jeg ved ikke, om I kan skimpe det hernede. Den mørke og den lyse her. Og det er 70% mohair og 30% silke. Og det er altså en, jeg har købt af en privat person på Facebook, som farver garn. Og jeg vil mene, hun er absolut en af de dygtigste private farver, jeg kender. Hun er rigtig inspirerende, og hun er rigtig, rigtig dygtig.
Og jeg glæder mig helt vildt til at komme rigtig godt i gang med den her sweater. Den er super lækker. Super lækker. Nå, hvad har vi ellers? Nå jo. Jeg skal lige ned hen. Jeg kan ikke have det hele på bordet, så vil I ikke kunne se mig. Det kan være, at nogle af jer genkender det her sjal her. Jeg vil lige tage det andet med. Up. Nu skal du prøve at se her. Nu holder jeg det lige op. Sådan her ser det ud. Og jeg tror, mange af jer genkender det. Det er Sky-sjalet fra Yngling. Det her det er mit første Sky-sjal strikket sådan isblå. Det er simpelthen for lækkert. Jeg er så glad for det. Jeg må sige, det tog lang tid at strikke. Men altså, prøv lige en gang. Så lige få det. Det er bare... Og det er ikke for varmt, og det er ikke for koldt, og det er bare, det er bare perfekt. Og så synes jeg bare, at det kan være så pænt til en, til en hvid skjorte eller et eller andet. Det er super lækkert. I kan se det her. Det er hendes opskrift. Jeg er faktisk i gang med at skal strikke et nyt. Jeg kunne lige slå det op på pindene, så derfor viser jeg bare nøglen her. Jeg har lyst til at strikke den igen i Filcolana Tilias, men prøv lige at se en farve. Er den ikke lækker? Den er ikke... Jo, den er lyserød. Men den er tæt på at changere lidt over i en gammel rose. Og alligevel knækker den ikke helt til så meget gammel rose. Så den ligger sådan mellem en lyserød og gammel rose. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde den. Men jeg elsker de farver. Og jeg tror, den bliver rigtig fin. Det gør jeg. Så, det var lige lidt blanding af igangværende og færdige projekter her. Jeg tror sådan set, at det var de færdige projekter. Jeg har lidt ekstra med i dag. Lidt ekstra sjov. Og det er nogle sokker. Fordi at jeg er lige blevet færdig med at være med i en strikkebootcamp online på Facebook. Strikkebootcampen er lavet af Charlotte K., og der er nok rigtig mange af jer, der kender hende. Jeg synes, hun er en ekstremt dygtig strikker. Hun er god til at forklare. Hun laver nogle eminent gode videoer, som alle kan være med. Og de ligger alle sammen på YouTube og er gratis tilgængelige. Men den her gang, der har hun nailet den. Hun har lavet en strikkebootcamp for alle dem, som... Jeg vil nok sige mest for dem, der ikke har prøvet at strikke sokker før, eller måske kun har strikket et par stykker. Den er ikke for rutineret strikker, det er der ingen grund til, at I bruger tid på det. Men for os, der ikke har prøvet det før, der er den genial. Og den koster 150 kroner. Det gjorde den i hvert fald den her gang. Og det tog 4 uger. Hun udvidede den til 5, fordi der var nogle af os, der ikke var så hurtige. og det foregår ved, at hun sætter... 2-3 gange om ugen, der sender hun nogle opgaver ud, vi skal lave. Og så går hun live nogle gange og sætter nogle videoer på, hvordan opgaverne skal laves, og vi får dem per mail. Og en gang om ugen, så går hun live med en Q&A, hvor vi kan stille hende spørgsmål direkte. Og det er simpelthen genialt lavet, altså. Det har i hvert fald gjort, at jeg har strikket mit første par sokker. Jeg burde nok vise dem på sådan en sokkeholder, eller jeg ved faktisk ikke, hvad de hedder. Men det har jeg valgt ikke at gøre, fordi jeg har været inde og kigge på dem, men jeg synes faktisk, de er ret dyre. Så hvis der er nogen af jer, der ved, hvor man kan købe dem billigt, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarerne. Men nu skal jeg prøve at få den vendt lidt, så man bedre kan se den. Den ser helt vildt lang ud. Det har den altså ikke, når den kommer på. Det er til min søn Tristan. Jeg synes simpelthen, den er så sød. Min søn, han vil rigtig gerne have strik fra sin mor. Datteren vil absolut ikke have strik fra mor, men jeg kan måske godt forstå det. 14 år at gå i hjemmestrik, det er måske heller ikke helt inde. Men det kommer nok en dag. Så er der så min mand. Ja, han vil gerne gå lidt i strik. En stor strikketrøje til hans arbejde. Det er han eminent glad for. Sokker, så sagde han til mig her den anden dag, siger han, Bettina, hvis du skal strikke sokker til mig, siger han, så skal du strikke dem, som Benny i Olsenbanden har. Og jeg sagde, Benny i Olsenbanden, jeg kan ikke huske, hvor sokker han strikker. Hvad sokker han går i. Han går i gule sokker, og så har de rød tå og hæl, tror jeg det er.
Og så tænkte jeg bare, what? Nå, den gik jeg så tykke lidt på og tænkte, nej, fanden med nej. Han skal have lov til at få sådan et par sokker. Så, jeg har købt Ficolana Servetta Classic. Og så får han altså gule sokker med rød tå og rød hæl. Så får vi at se, om han vil gå i dem, når det kommer til stykket. Men de kan vel altid bruges til arbejde. Altså, jeg får tics af gule og røde farver. Det finder I ud af efterhånden, at gule og rød, det er altså ikke lige mig. Men jeg vil gerne lige fortælle videre med den strikke bootcamp der. Fordi, hurtigt fortalt, så skal man blandt andet lave nogle strikkeprøver. Fordi vi kommer til at arbejde med utrolig meget forskelligt garn hver især. Og det er rigtig vigtigt, at der bliver lavet strikkeprøver også til sokker. Selvom det er et lille projekt. Det er surt, der har strikket et par sokker, og så passer det slet ikke, fordi at strikkefastheden er forkert. Og der lavede man simpelthen sådan nogle her, små nogle. Og det var rigtig vigtigt, at vi strikkede dem runde, fordi så blev strikkefastheden, det, nu tager jeg dem lige lidt op af armen, så leger vi lige det min fod her, ikke? Fordi så blev strikkefastheden det samme, som når vi strikkede sokkerne. Hvis du bare strikker et lige stykke, så er ikke nødvendigvis i hvert fald strikkefastheden det samme. Og dem endte jeg jo så med at lave en del af, før at min strikkefasthed faktisk passede og sad ordentligt. Super genialt. Så skulle man lære nogle hale, nogle forskellige haletyper. Jeg vil ikke gå ind i dem, og jeg vil ikke begynde at nævne dem, fordi det er bare et, hvad kan man sige, jeg vil bare rigtig gerne fortælle jer, at jeg synes, hvis I har mod på det, så melder jeg til at gå ind på den. Den kommer igen til efteråret, siger Charlotte. Hvornår, ved vi ikke helt endnu, men den kommer igen til efteråret. Det er en hæl. Ej, det ser ikke sådan ud, men hvis I forestiller jer, at anklen og benet kommer her, ikke? Og så foden, den skal ud her. Så det er en hæl, man strikker sådan en prøvehæl, som man kan stikke i, og så kan man simpelthen se, om den passer. Og dem er der så i nogle forskellige udgaver heraf. En masse forskellige måder, man kan strikke dem, og de ser meget store ud. De virker altså ikke så store, når de kommer på. Men nogle, simpelthen genialt. Og så lærer vi nogle forskellige tæer. Altså, jeg ved ikke helt, hvorfor jeg har også strikket prøver på alle tæerne. Mere eller mindre i hvert fald. Men jeg har altså kun én liggende. Men så strikker man sådan en lille tå her, og prøver dem på at se, hvordan den passer til ens tæer. Fordi, tro det eller lad være, altså 250 personer var tilmeldt sokkebootcampen, og det var helt ekstremt så mange forskellige tæer og fødder, der var. Det var rigtig sjovt at se. Men thumbs up, Charlotte. Det var en super god bootcamp, og jeg har nok også den, der melder mig til igen næste gang, fordi jeg tror godt, jeg kunne blive mere rutineret af de forskellige ting. Jeg er ikke den helt store sokkestrikker, og jeg vil faktisk rigtig gerne være det. Så jeg vil gerne prøve en masse med noget mønster og noget. Nå. Bumme, lumme, lumme. Jeg bliver nødt til lige at se, hvad vi er nået til. Vi er nået til igangværende projekter. Det er nok det største område denne her gang, fordi jeg har altså gang i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg har gang i intet mindre end 8 opskrifter ad gangen. Men lad os starte. Lad os kaste os ud i det. Jeg har en her, som jeg egentlig havde startet op i foråret. Men så blev jeg vist fristet af noget andet, tror jeg, og sådan gået i stå. Og nu havde jeg bare tænkt mig, at jeg tager den op igen, når vi når til efteråret, fordi det er en vintertrøje. Det er Rallergenseren. Opskriften er på norsk, men jeg synes faktisk, den er rimelig let at forstå. Og ellers så er YouTube et genialt godt middel til at bruge til oversættelse. Jeg har valgt at strikke, hvis nu jeg holder den samtidig, så kan I se, jeg har valgt at strikke bundfarven hernede, den har jeg faktisk valgt at strikke i hvid, fordi jeg synes, det er utroligt feminint at have en hvid trøje. Og så har jeg valgt at, jeg kan holde den samtidig, så mønstret heroppe bliver selvfølgelig med hvid i også, men så har jeg faktisk valgt de her to farver. Og det tænker jeg, de tre sammen, at det tror jeg bliver en rigtig fin feminin sweater. Jeg tror, den bliver super god. Men som sagt, den bliver altså først grebet og sat i gang igen til efteråret. Et andet projekt, som jeg har liggende, og det er næsten flot at sige, jeg har haft det liggende siden sidste sommer. Men altså, sådan sker det en gang imellem. Og det er ikke fordi, den var træls at strikke, eller den var... jeg ved det ikke. Det er rigtig, rigtig lækkert garn. Og jeg forstår ikke, hvorfor jeg stoppede.
Så den må helt klart tages op igen, nu hvor jeg har fundet den frem af gemmerne. Det er en opskrift, jeg har fundet i det her blad her. Filatisbladet. Og I kan nok næsten ikke se den, tror jeg. Den er meget mørk, men det er den model, der er her. Og den, jeg prøvede den i butikken. Der var en model, der var strikket derop, og den minder lidt om sådan en brynje. Udsigtsmæssigt, altså ikke tyngdemæssigt, for den vejer ikke særlig meget, men den udsigtsmæssigt, der minder lidt om en brynje. Den er strikket i Lana Grosses Portofino garn her. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad det er lavet i. Det er 60% bomuld og 40% polyamid, og det har en glans, jeg ved ikke om I kan se det. Den er sådan helt unik, men det kan være, I kan se det bedre på strikket, fordi prøv lige at se her. Se om jeg kan finde det frem. Der. Ja, mere har jeg altså ikke fået strikket. Men prøv lige at se, hvor er det flot. Det, jeg ved ikke, om I kan se det. Åh, jeg håber næsten, I kan. Men prøv lige en gang at se. Det minder næsten om to lag strik, der er lagt over hinanden. Der er sådan helt 3D i det, når man kigger på det. Og det er minder måske lidt om sådan noget bikube-mønster, tror jeg. Super lækker. Super lækkert. Og jeg skal absolut i gang med den igen. Så har jeg noget anderledes på pindene hernede. Det er faktisk min mors projekt. Men da hun ikke rigtig kan strikke, fordi hun har fået en masse gigt i fingrene, så er det mig, der overtager strikningen. Hun hækler lidt tunesisk hækling, men det er på store pinde, og det er hyggehækling. Men sådan skal det jo også have lov til at være. Vi andre hygger os også med det. Der skal bare strikkes noget mere. Den her faldt hun for. Og min første tanke var totalt det no-go. Altså, jeg synes, den var så grim. Det er ked af at sige. Undskyld den, der har lavet den, men det synes jeg virkelig, den er. Guderne vide en masse forskellige farver og forskellige mønstre. Og oven i købet to forskellige mønstre på hver side også. Altså, jeg bliver helt, altså, jeg er for tics. Altså, det gør jeg ikke, slet ikke ture med det. Men, så kom vi lige til at tænke lidt, og så kom vi frem til, hvad nu hvis vi laver det lidt anderledes. To farver. Kun to farver på hele opskriften. En lysegrå og en mørkegrå. Det er kogsgarn, der er 55% lammehul i, 45% bomuld og så løber den 350 gram på 50 meter. Rigtig lækkert sommergarn. Prøv lige at se her min idé. Jeg er startet op. Altså det ser lidt rodet ud til at starte med, men nu har jeg faktisk før strikket et helt stort tæppe i dominostrik også, og det jævner så ud, når man ligesom får sat nogle flere på, og det bliver strikket sammen. Men min plan var, kan I se på skift, og strikke den mørke og den lyse. Og skal jeg se, om jeg kan forklare det. Det her stykke hernede vil jeg lave med dominostrik, men som jeg viser jer, skiftevis med den mørke og den lyse. Og dem her, der sidder heroppe i dominostrik, dem vil jeg også strikke med ind til dem her hernede, det vil sige i lyse og mørke. Så synes jeg, der giver lidt mere ro på det. Så har jeg ikke helt bestemt mig for, om de skal være lyse eller mørke, dem her, men de skal i hvert fald være ens. Derudover skal det også være samme mønster, der er på hver side, fordi altså, det andet kan jeg slet ikke have. Jeg tror, det bliver det lille mønster, hvis jeg skal være helt ærlig, fordi jamen, det er lidt anderledes, ikke? Fordi ellers er det sådan set næsten bare en ny omgang dominostrik uden flere farver i, og det tror jeg ikke, jeg gider. Så jeg tror, det bliver den lille. Det er noget, jeg laver, når jeg lige en gang imellem synes, jeg skal strikke noget anderledes. Det er ikke noget, der haster, og det bliver færdigt, når det bliver færdigt. Bum! Så har vi her. De ryger lige derned. En kending, tror jeg, for flere af jer også. Hvis ikke I kender den, så skulle I prøve den. Men den er lidt tricky. Jeg har ikke strikket så meget mønsterstrik før, og det skal der altså gøres i den her. Det er ikke det sværeste mønsterstrik, men det tager lang tid. Det er Dubai-sjalet. Et super, super lækkert sjal. De fleste strikker det nok i sort og hvid, eller sort og creme. Mørkegrå og creme også måske. Men jeg har valgt at strikke det lidt anderledes. Jeg har valgt at strikke det i de her to farver her. 100% alpaka igen. Men
et kokskrå og en gammel rosa. Det er lidt svært at se, hvordan det ser ud her, fordi det ruller lidt nu, og det er svært at hive sådan en strik ud, når ikke det hverken har lagt i stræk eller dampet. Men det bliver... Ja, det er godt nok lidt noget rod. I må se, om I kan se det lidt, hvis jeg holder noget af det ud. Hvis man, altså, mønster, det er ikke fordi, det er stramt. Det ligger her på bagsiden, og det ser rigtig fint ud. Men det skal altså dampes lidt, hvis I kan se. Nu, jeg prøver at hive lidt ned i det, så kan det være, det hjælper. Prøv at se, lige snart jeg hiver ned i det, så kommer mønstret frem. Så det skal strækkes og dampes og lidt forskelligt, og så sidder den lige i skabet. Men 575 masker, tror jeg det er, du skal slå op til at starte med. Det er så godt nok mange. Og det er et projekt, der for mig i hvert fald tager lang tid. Jeg har lidt svært ved at komme igennem det må jeg nok ærlig om. Nå, vi skal videre. Jeg har taget de to andre, fordi det var yndlings skysjalet, som jeg viste tidligere, og så var det ingen dækdare. Så dem gider vi ikke gennemgå igen. Så har jeg nok min yndlingsstrik lige nu, tror jeg. Nu har jeg glemt opskriften. Nå, den ved jeg faktisk ikke lige, hvor jeg har en. Jeg kan vise jer det alligevel. Det er et sjal. Jeg tror, så vidt jeg husker, så hedder det Paris. Et eller andet. Og det er en opskrift, jeg har fundet på Ravelry. Og mønstret er egentlig rimelig let. Skal egentlig bare strikkes i én farve. Jeg har valgt to farver. Det kan være, jeg skal vise jer det først. Jeg har valgt de her to farver fra handdyed.dk, og det er 100% superost merino, der løber 366 meter på 100 gram. Og det er, jeg kunne slet ikke stå for farverne. I kan måske huske, jeg sagde, at jeg ikke kunne lide rød og gul, og det er der altså i dem her, men jeg synes på en måde, der gør, at det fader ud i den laksefarve, og det er, jamen, jeg synes, det er smukt. Jeg synes, sjalet var for kedeligt kun at strikke den, og jeg synes, sjalet blev for vildt for mig, hvis jeg kun strikkede den. Så, bang, vi strikker de to sammen. Og sjalet, hvad jeg nåede indtil videre, ser sådan her ud. Og der kan I se, at jeg har skiftet imellem det farverige og det rolige farverige igen, og sådan skifter jeg på vej op. Og det er simpelthen et genialt smukt mønster. Jeg tror faktisk, det er flottere på den anden side. Så skal jeg prøve at vente lidt her, om I kan se det her. Det er simpelthen så smukt, det er helt vildt. Og der er lang vej nu, fordi det bliver rigtig langt. Det bliver super lækkert. Det bliver så lækkert, og det er et projekt, jeg virkelig strikker i lige nu, fordi jeg er så glad for det. Det er rigtig, rigtig smukt. Så har jeg... jeg tror egentlig, jeg vil springe over det ene her, jeg har. Det er kommende måske projekter. Det tror jeg arbejder lidt mere med til næste gang og finder lidt bedre. Det tror jeg, vi springer over den her gang. Men så har jeg dem her. Og dem bliver jeg nødt til at nævne for jer, fordi jeg synes, de er lidt vilde. Det er Angora-garn fra Sverige. Og det er faktisk min bedste venindes... en af mine bedste veninders... hvad hedder sådan noget? Stemor må det være, som bor sammen med hendes far oppe i Sverige. Og hun laver selv det her garn, fordi hun har selv... sine angora-kaniner ude i stallen, og dem klipper hun så hver tredje måned, og så laver hun det her garn. Hun spinder det selv, og det hele, hun farver ikke garnet, så de her farver, der er her, de er helt naturlige, og det er det, jeg synes, der er lækkert. Og jeg synes, det er lækkert, hun selv har kaninerne, og hun selv spinder det, og det er bare, det er mums. Det, jeg synes, der er lidt sjovt, det er, at her øverst på hver, der står et navn, der står Sikke på den her, og Ejla på den her. Undskyld, hvis jeg nævner det forkert, Randi. Så må du rette mig. Og det er 100% en god gang. Og så skriver hun navnene på kaninerne. Så hvis nu jeg synes, jeg vil have mere grå, fordi jeg manglede lidt, eller hvid, eller et eller andet, så kan jeg skrive eller ringe til Randi og sige, Randi, jeg vil gerne have mere af Sikkes garn, fordi det mangler jeg lige 100 gram af. Og så kan hun sige, at jeg har noget liggende, eller så siger hun, vil det være, Bettina, om 2,5 måneder, så er det tid til at klippe kaninerne igen, og så får jeg lavet noget, og så sender jeg det til dig. Seriøst, kan man ønske sig mere? Det er da fedt. Det er lidt peberet, ja. Og for at være helt ærlig, kan jeg faktisk ikke huske, hvad det kostede per 100 gram. Men det er lidt dyrt. Men ikke dyrere, end vi køber lidt lækkert mohair, eller silke, eller alpaka, eller noget. Så altså, come on. Det her, det er guf. Jeg kan ikke engang henvise jer til hende, fordi hun sælger ikke ud af det bare sådan lige. Hun har mange private, som hun kender, og
de får lov til at købe det. Jeg synes, det er så hyggeligt. Bondemormor og Sangora står der. Jeg synes, det er så fint. Ja. Jeg sidder lige og tænker, om jeg lige skal tage den. Jeg tager så lige et par opskrifter her, fordi der er nogle, jeg ikke rigtig kan stå for. Jeg bliver nødt til at vise jer. Jeg har nogle opskrifter her fra yndling. Altså, jeg er helt tosset med yndlingsopskrifter og bøger og garn. Det er så lækkert. Men jeg har en Dia og Dione her. Og jeg kan ikke beslutte mig for, hvilken en af dem det skal være. Jeg skal strikke. Altså, Dione her, det er lidt mere en trøje. Eller en cardigan, ikke? Og så, men stadig lidt løs i det. Hvor at Dian her, det er mere et sjal. Men så stort et sjal, at det næsten virker som en cardigan. Og jeg er bare helt vild med den. Og jeg er vild med farverne derpå. Og det er et must. Jeg skal i gang med dem på et tidspunkt. Det er helt sikkert, det skal jeg altså. Så har jeg yndlingstrøje her. Jeg ved faktisk, for helt ærligt, hvad den hedder. Det kan være, det står derinde. Det gør den. Det er Benedikte fra yndling, hedder den. Den her. Jeg vil lige sige, grunden til, at jeg har de her opskrifter rundt omkring løsligt i hånden, det er altså fordi, at jeg hader at sidde med bøgerne. De er lækre at bladre i. Det synes jeg er rigtig dejligt, men hvis jeg skal bruge en opskrift, så synes jeg, det er rigtig træls at sidde og skal bladre op på den side, og så folder bogen sammen, fordi det er midt i siden, altså midt i bogen eller noget, og det gider jeg simpelthen ikke. Så jeg vælger at printe dem ud, og så lægger jeg dem i plastikchartekker og har dem i et A4, en A4 mappe hernede. Og så kan jeg tage dem frem, når jeg har lyst til det. Den her Benedikte her, den synes jeg kunne være rigtig god til mig, tror jeg, fordi jeg er en lidt stor pige, og der er flagermusærmer i, og det synes jeg kan skjule taljen lidt, som, altså den der talje, der er lidt svær at finde, kan skjule lidt. I kan se her. Sådan der. At den har de her flagermusærmer, ikke? Men så har den, prøv lige en gang at se der. Ikke? Altså den... Ej, men... Altså, jeg bliver nødt til at strikke den. Jeg ved, at jeg ikke kan tåle den i det originale garn igen. Men jeg tænker, at jeg bruger noget isager alpaka i stedet for. Det tror jeg. Men altså, de der ravlindetagninger her i snoninger, jeg ved ikke, hvor meget I kan se dem her på. Altså, de er så smukke. De er så smukke. Altså, hvis I kan høre en snorken, så er det altså, fordi franske bulldogs, de snorker helt vildt. Og så brutter de. Det er godt, I ikke kan lukke noget her gennem kameraet. Det sidste, jeg lige hurtigt vil vise jer, det er Andrea Murray fra DreaRenikits.com. Det er igen en, jeg har fundet på Ravelry, og det er et sjal, der hedder What the Fade. Og det bliver lavet af en 6-7 forskellige farver i sådan noget hand-dyed garn. Og jo mere chancering der er i garnerne, jo bedre er det faktisk. Men der skal bruges 6 eller 7, jeg kan ikke helt huske det, af dem her per 100, altså 6 eller 7 100 grams for at lave det her sjal. Det bliver mega stort, men der bliver simpelthen lavet nogle overgange, der er helt vildt smukke, og så med nogle kvaste på hernede. Den her, den skal jeg strikke. Altså, det skal jeg. Så den kommer nok snart på pindene, tror jeg. Jamen, så tror jeg faktisk, det var det. Jeg håber, I synes, det har været sjovt og spændende. Se, hvad jeg har gang i, og hvad jeg laver, og hvad jeg kan fortælle. Jeg synes, det har været hyggeligt. Jeg synes, det er dejligt at sidde og fortælle om alle de ting, som jeg godt kan lide. Alle de ting, som jeg har gang i. Jeg ved ikke, hvor tit jeg kommer med videoer, fordi jeg synes ikke, der er nogen idé i at komme med en video, hvis ikke der er noget nyt at fortælle. Så jeg poster en video, når det er, at jeg synes, jeg har mere at fortælle. Og så tænker jeg, at jeg fortæller det både på Facebook og Instagram, når der kommer en video. Men det allerbedste, I kan gøre, det er at gå ned og subscribe jer hernede. Så vil jeg automatisk få at vide, når det er, at der kommer en ny video på YouTube. I må rigtig gerne like min video.
jo flere likes jeg får, jo bedre kan jeg finde ud af, om I kan lide det, jeg siger og fortæller, eller om der er noget, jeg skal ændre. Og det må jeg også rigtig gerne skrive ned i kommentarerne, om der er et eller andet. Jeg regner med, at jeg kommer ud og besøger nogle garnforretninger også, og der tager jeg kameraet med, og så filmer jeg lidt, og så prøver jeg at klippe noget sammen, og se, om det kan blive til en video til jer også. Derudover så regner jeg med, at jeg vil prøve at lave nogle konkurrencer en gang imellem, eller lodtrækninger bliver det nok nærmere, hvor at jeg kommer til at trække lodder om et eller andet spændende. Angora garn måske, eller et par strikkepinde, eller... Jeg ved det ikke. Et eller andet spændende. Jeg synes bare, det er super dejligt selv, når jeg er på andre YouTube-kanaler eller Facebook-sider eller et eller andet, at folk de laver noget, fordi det er hyggeligt. Ikke? Altså, det synes jeg bare, det er. Men gå ind og like min Facebook-side, Instagram-side, YouTube-videoer, alt sammen under Anitas World. Og så ses vi derinde igen næste gang. Ja. Jeg glæder mig til, at vi ses. Kan I have en rigtig god dag derude? Vi ses snart igen. Hej hej!